Det er jeg sikker på, at de her insekter lever i dansk skov. Jeg har aldrig set det her. Og vi har sådan en helt blomsterhave. Jeg har aldrig set sådan nogle insekter. Hvor mange edderkopper har du? Ja, vi har 4. 4 edderkopper? Ja. Vi skal også kunne skøde med det. Og så har vi en stang, en edderkop, eller Jeg har en af dem der, og den her. Men det kan vi ikke se. det var sådan mere. Har vi sådan en? Hvor er den der hjørne? Det er filmen, Det er en bænkebider. ja, bænkebider. Okay, så har vi den der mærke.